Torque PeakSurf H5. Findes i to varianter, en stor og en lille. Findes både i sort og hvid begge varianter. Den store den kan indeholde 2100 håndklædeark, mens den lille den kan indeholde 1230 ark. Måden man fylder dispenseren op på, det er at man åbner den med Torx nøglesystem, som både kan sættes til låses og trykknap. Så hiver man ud i skuffen, påfører sin papir nedfra, lukker ned igen, og så er det faktisk klar til brug. Derudover så har vi indvendigt i dispenseren en QR-kode, man kan scanne for hjælp på sin telefon, eller man kan læse vejledningen, som står inde i dispenseren. Dispenseren den dispenserer et ark ad gangen, som sikrer en hygiejnisk løsning. Her ser vi en H5-forpakning, og her ser vi en traditionel håndklædeark. I den traditionelle der kan være 100-200 ark, hvor i H5 der er 410 ark. Til trods for, at man kan se, at der er en væsentlig størrelsesforskel på de to forpakninger, jamen så får man faktisk væsentligt flere håndklædeark i den her, hvilket også kan ses i yderforpakningen. Så ønsker du et system med en høj kapacitet, en god totaløkonomi og en bæredygtig løsning i et elegant design, så er H5 for dig.